Indholdsfortegnelse. Når du skal lave en indholdsfortegnelse i din opgave, er det en god idé undervejs hele tiden at være opmærksom på, at dine overskrifter har den rette typografi. Det gør du ved at markere overskriften, gå op og tryk på overskrift 1, hvis det er en hovedoverskrift. Marker og tryk overskrift 2, hvis det er en mindre overskrift. Når du har gjort det hele opgaven igennem, går du hen i starten af opgaven, indsætter et sideskift, går tilbage på den første side, så går du op og trykker indsæt en indholdsfortegnelse. Her kan man vælge mellem forskellige layouts. Fordelen ved at bruge den her indholdsfortegnelse er, at den ser, hvad er det for nogle overskrifter, man har markeret med typografien overskrift 1, hvad er markeret med overskrift 2, og når du så har valgt det layout, du gerne vil have, trykker du bare OK, og så genererer Word automatisk en indholdsfortegnelse, hvor den rykker ind, når der er tale om en overskrift 2. Fordelen ved at gøre det på den her måde er, at hvis man så går hen i dokumentet og skriver videre, det kan være, at man lige skal indsætte et afsnit her, et eller andet man havde glemt, og rykke hen på en ny side, så kan man altid gå tilbage i sit Word-dokument til indholdsfortegnelsen, markere den, gå op igen, indholdsfortegnelse, og så opdatere den. Så vil indholdsfortegnelsen automatisk opdatere sidenumrene, hvor man kan se, at nu er det næste afsnit rykket hen på en anden side. På den måde er man sikker på hele tiden at have sammenhæng mellem hvilken side teksten står på og indholdsfortegnelsen.